Og ja, der er stor konkurrence, og den måde, jeg bedst forbereder mig på at optræde med en lille sang, ja, det er inden jeg skal på scenen, at bede om et lille glas vand og lidt varm te, helst hybente med en skvat honning. Den tager jeg så med ud på dasset og sidder og kører lidt triller og øvelser. Så tager jeg min lille giraf op af tasken og giver den en krammer, og så er jeg klar.